Nu gør vi det, at vi kigger på opgave 3. Opgave 2, den er bare med ind til den, vi lavede for lidt siden, så den kan vi tage senere for at se efter, om vi egentlig har fanget det, der foregik. Nu laver vi opgave 3. Når vi så laver opgave 3, så bliver det sjovt nok at gentage i opgave 4. Den skal I så lave for mig. I hvert fald spørgsmål 1, og så spørgsmål 2, hvor det bliver lidt anderledes. Men det kan vi så godt lave i fællesskab. Men vi starter med opgave 3. Og hvis man kigger på opgave 3, der står nogle ganske få oplysninger. Vi har to varer, Lotus og Erika. Og begge varer, de skal behandles på to anlæg. Og det kan være en symaskine og en skæremaskine, eller en høvl og en limemaskine, eller fræsemaskine, hvad det nu er. Udover de to skal beregnes eller behandles på de to skæreanlæg, så har vi kapacitet opgivet til 1800 timer per styk på hver maskineren. Og så har vi et dækningsbidrag af for hver vare 300 kroner. Og så kan vi maksimalt afsætte 800 Lotus, og vi kan maksimalt afsætte 1400 Erika. Og det skal vi så bruge til en at finde ud af, hvor mange vil vi lave af hver. Altså, hvad er det produktionsprogram, hvor vi tjener mest på? Hvordan lægger du en løsning på nettet? Der kommer en løsning på nettet, ja. Altså, der er nogen, der tror på, at man lærer mere ved at skrive, men hvad har det? Det er meget på, om man er 4 linjer bag. Jamen, det er rigtigt. Hvor gammel man er, hvis det er nogen af de gamle, vi kalder sine fingre. Hvis nu jeg siger, at jeg har en X, og jeg har en Y, og jeg har kapacitet igen. Så kalder jeg min X for Lotus. Og den her kalder jeg så Erika. Så kan jeg ikke huske, om det var med K. Det var det ikke. Så har jeg et anlæg A. Det er en høvl. Der bruger jeg for hver gang, jeg laver en Lotus, 2 timer. Per styk. Hver gang jeg laver en Erika, bruger jeg 1 time. Og jeg har maksimalt 1800 timer per år til rådighed. På anlæg B, det er limning. Der for hver gang jeg laver en Lotus, så bruger jeg 1 time. Og for hver gang jeg laver en Erika, bruger jeg 2 timer. Og jeg har 1800 timer til rådighed. Per år. Så ved jeg, at jeg har et dækningsbidrag. Og mit dækningsbidrag per styk 300 kroner og 300 kroner. Og så har jeg en maksimal afsætning. Afsætningsbegrænsning. Hvad siger du? Dækningsbidrag, det får jeg oplyst der øverst på side 101. Og min dækningsbidragsbegrænsning, den var 800 styk Lotus og 1400 styk Erika, hvis jeg husker rigtigt. Ja. Herover egentlig. Så kunne jeg godt tænke mig at lave mine begrænsningslinjer, altså dem jeg skal tegne ind i mit koordinatsystem.
så tager jeg først anlæg A. Som jeg kaldte en høvl. Så går jeg ind og siger, at for hver gang jeg laver en lotus eller en x, der bruger jeg 2 timer. Så 2 gange antallet af x'er, jeg laver, 2 gange lotuserne, det er det antal timer, jeg bruger. Men jeg bruger også 1 time for hver gang, jeg laver en y. Det der må maksimalt udgøre 1800 timer per år. For det er jo det, min kapacitetsbegrænsning går på. Men det, ja. Eller så skriver man mindre end eller lige med. Altså når man programmerer, så skriver man først mindre end og så lige med. Jeg kan faktisk ikke huske, om den laver søg og stat på det. Det der, det kunne jeg godt tænke mig at vinde. Sådan at det står sådan, det er nemt at tegne ind. Jeg skal nok snyde og så tegne det bagefter. Men jeg vil gerne have y'erne til at stå for sig selv. Og så står der jo her, en y eller bare y er mindre end eller lige med 1800 minus 2x. Det er jo forholdsvis nemt. Men jeg har jo også en anlæg B, og den går jeg lige helt herhen og laver, selvom det stadig er begrænsningslinjer. Det var limningen. Der kan jeg på samme måde læse op i linjen, at 1 gange antallet af x'er plus 2 gange antallet af y'er er mindre end eller lige med 1800. Og hvis jeg først har lavet det øverste skema, hvor jeg har skrevet op, hvor meget jeg bruger på hver enhed, og hvor meget min kapacitet er, så er det jo meget, meget nemt at lave de her ligninger. Det eneste, jeg skal tage stilling til, det er det der et mindre end eller lige med, eller større end eller lige med? Når jeg skal vende den her, så bliver den lidt mere besværlig, for der kommer først til at stå 2y er mindre end eller lige med 1800 minus 1x, og så kommer der bagefter til at stå, at y er mindre end eller lige med 900 minus en halv x, når jeg dividerer 1x med 2. Kan man producere minus 45 styk? Nej. Så er jeg egentlig nødt til at lave en begrænsning også, der siger, at x er større end 0, og y er større end 0. Eller større end eller lige med 0, for jeg kan godt producere 0 styk. Dem kalder jeg ikke-negativitetsligninger. Det betyder bare, at de ikke må være mindre end 0. Og så har jeg mine begrænsningslinjer. Afsætningsbegrænsning. Hvor x er mindre end eller lige med 800, her jeg skriver. Og y er mindre end eller lige med 1400. Ja. Nej. Det var også, hvad hedder det, afsætningsbegrænsningerne, jeg fik oplyst, at de var
800 styk og 1400 styk. Så det var min begrænsning på afsætning. Det er alle sammen faktisk. Bare for at være besværlig, så har jeg 6 begrænsningslinjer. Hvis nu jeg kigger der, så snyder jeg lige. Fordi jeg laver lige sådan en her, og så siger x og y og 0 og 0. Og så ser jeg lige bort fra den der, for den kan jeg godt bruge alligevel. Hvis nu jeg siger her, at x er lige med 0, så står det 1 y er mindre end eller lige med 1800. Men så må være y jo være 1800. Så siger jeg på samme måde, hvis nu y er 0, så står der der, at så skal 2x være mindre end 1800. Så må 1x være mindre end 900. Jeg prøver lige at gøre det samme her. X og y, 0 og 0. Hvis x er 0, står der, at 2y skal være mindre end 1800. Så må hvert af de 2y være mindre end 900. Hvis 1y er lige med 0, så står der, at 1x er mindre end 1800. Så må der stå 1800 der også. Dem der, det er bare 0 og 0 og 800 og 1400. Så de er rimelig nemme. Men hvis nu jeg kigger her, så min x-akse, den kommer op på 1800 som det højeste, og min y-akse kommer op på 1800 som det højeste. Det vil sige, at jeg skal have til at stå 1800 op i toppen af der. Og 1800 ud af. Så langt, så godt. Så kigger jeg bare i mit første skema her. Der står der, at x skal være 900. Så markerer jeg 900. Og så står der, at y skal være 1800. Derop. Og så siger jeg, den linje her, det er anlæg A. Og jeg ved, at mit produktionsmulighedsområde, det skal ligge inden for den der. Men når jeg først har tegnet skemaet, så er det jo rimelig nemt at sige, hvad skal det være på x-aksen, og hvad skal det være på y-aksen. På samme måde kan jeg tage den anden, og så sige, på anlæg B, der skal jeg ramme 1800 på x-aksen, og 900 på y-aksen. Og så er det spørgsmål om tegnen. Og de linjer, jeg tegner, skal forestille at være lige linjer, altså rette linjer. Den kalder jeg så anlæg B. Og der ved jeg også, at det skulle være mindre end eller lige med. Det vil sige, det er inden for linjen eller på linjen. Indtil videre er det jo nemt. For jeg skal bare holde mig inden for det område, der ligger der. Men så skal jeg også holde mig ovenover 0 på x-aksen. Det vil sige, at jeg skal holde mig ovenover den streg, og jeg skal holde mig uden for den streg. Så alt det, der ligger inde i den firkant her, kan jeg indtil videre producere, når jeg kommer herned til. Så står jeg, at x må maksimalt være 800. Jamen, hvis det bare er x, der maksimalt må være 800, så tegner jeg bare en lodret streg, og så siger jeg, at det her det er afsætningsbegrænsning.
på X eller Lotus. Og så har jeg en vandret streg til sidst ved 1400. Den er jo kedelig, men det er afsætningsbegrænsning. På Y eller Erika. Hvad vil I så lave? Jeg kan lave alt, hvad der ligger inden for den her femkant, der består af de to akser, og så de tre streger der. Det var jo der, min ISO-dækningsbidragslinje, den skulle hjælpe mig. Og så er det jo trælst at løbe tør for plads. Så jeg fjerner lige den der. Og så siger jeg nu, skal jeg lige bruge et område her. ISO-dækningsbidrag. Herover står der, jeg tjener 300 kroner på hver x. Plus, jeg tjener 300 kroner på hver y. Og det der vil jeg have til at være en konstant. For når det er samme dækningsbidrag, så er det jo samme beløb overalt. Det vil sige, at det er et konstant beløb overalt på linjen. Jeg skal finde et tal. Og jeg skal jo variere tallet, så jeg ved jo ikke, hvilket tal der er rigtigt, så jeg skal bare finde på et tal til at starte med. Jeg kan rigtig godt lide et tal, som begge to kan divideres op i. Hvad er 300 gange 300? Det er 9 med 4 nuller. Det må være 90.000. Så kan jeg jo altid begynde at lave alle mulige mærkelige ting ved at lave den om til y. Men jeg kunne også bare tegne den her. Med 0 og 0. Og så sige, hvis nu x er 0, så står der 300y er lige med 90.000. 90.000 var heldigvis 300 gange 300, så 90.000 divideret med 300. Det er 300. Hvis y var 0, så vil x 300. Det er så bare rigtig, rigtig ærgerligt, fordi jeg har jo tegnet mit diagram for lille. Jeg kan ikke tegne fra 300 til 300. Men så kan jeg jo gøre det, at jeg forkorter. Jeg kan dividere dem alle sammen med 3. Så står der 100 der og 100 der. 0 divideret med 3, og 0 divideret med 3, det giver også 0. 100 og 100, det kan jeg godt tegne ind. Det kan jeg egentlig også. Det er bare mig, der er dum. Altså, prøv at have her, Brind. Det er nyt højt, så sidder jeg også, og man tænker, det er fordi, jeg tænkte i 3.000. Jeg tegner 300 og 300 i stedet for. Hvis nu jeg parallelt forskyder den linje derud af, hvilket punkt rammer den så til sidst? Det kunne man godt forestille sig. Men er det den rigtige løsningsmetode? Du kunne begynde at parallelt forskyde. Jeg kunne parallelt forskyde dem. Hvis det er 300, så kan jeg også tegne her ved 600. Jeg kan også tegne ved 900. Jeg kan også tegne ved 1200. Og så tror jeg faktisk, at hvis nu jeg ikke har lavet den til at bue ned af her ved 1200, så har jeg faktisk ramt det område der. Det kan være, at jeg skal prøve at se, om jeg kan tegne en lille smule pænere.
lad os antage, at vi har en formodning for det punkt der, det er det rigtige. Men hvordan kan det være, at det, når du har en afsætningsbegrænsning på 800? Fordi jeg kan sælge op til 800. Ja, det er på X. På X? Ja. Og heroppe kan jeg sælge 1400. Så jeg kan sagtens sælge, hvis nu jeg aflæser sådan med mit skæve øjemål, 600 af den ene og 600 af den anden. Jamen, jeg tegner fra 900 til 900. Det var bare for at tegne min ISO-dækningsbidragslinje, så der var en parallel. Nej, jeg sælger ikke 900. Jeg tegnede bare fra 900 til 900 på akserne. Ja, det kunne godt være, at jeg skulle gå over til farvekredit i stedet for. Det gør jeg ikke selv automatisk for mig. Men hvad er skæringspunktet i virkeligheden? Ja, vi kunne prøve at sætte de to ligninger lige med hinanden. Jeg visker lige lidt ud her. Det har vi alligevel ikke noget at bruge til. Hvis nu jeg lader være med at viske den der ud, så kan jeg se her, at jeg har, at y er mindre end eller lige med 1800 minus 2x. Og så har jeg den anden derop, at y er mindre end eller lige med 900 minus en halv x. Hvis nu jeg siger, at jeg ved, at y er lige med y, fordi der, hvor de skærer hinanden, det er jo det samme y, hvis nu det er 600, jeg tegner ind til. Så ved jeg også, at jeg kan tillade mig at sige, jamen så der, hvor 1800 minus 2x er lige med 900 minus en halv x. For der har jeg bare taget og sagt, at når y er lige med y, jamen så er det, der står på den anden side, jo også lige med hinanden. Så flytter jeg lige over, så der står en halv x minus 2 x er lige med 900 minus 1800. Og så kan jeg vist godt fjerne det hernede. Så står der her minus 3,5 minus 1,5 x er lige med minus 900. Eller at x er lige med minus 900 dividerer med minus 3,5. Og når jeg dividerer med en brøk, så kan jeg gange med den omvendte brøk. Jeg starter lige med at fjerne de der to minuser. Og så står der 900 gange med 2 dividerer med 3. Så kan jeg nemlig regne det ud i hovedet. Så er det 600. Men ellers 900 dividerer med 3,5. Så er det 900 dividerer med 3 og gange med 2 egentlig. Det samme. Hvad er y så? Må jeg spørge om ting? Ja. Alt det der, du gør ned af der. Hvad er det? Det kan godt være, at du sagde. Hvad er det, det skal bruges til, de der tal ned i forhold til grafen? Det skal bruges til, at medmindre du fuldstændig præcis kan sige, at du kan aflæse 600 der. Okay. Så vil jeg gerne vide, hvad x hed. Ja, okay. Og nu kan jeg jo med stor sikkerhed sige, at min tegning den er helt fantastisk. Eller også så tegner jeg bare mine stiplede streger skævt.
Men hvis nu jeg ikke kan aflæse det på grafen, fordi jeg er usikker, så kan jeg jo altid gøre det på den måde der, og så finde skæringspunktet. Og når jeg først har fundet x, så den måde, jeg finder y på, det er ved at gå op, og så aflæse i en af funktionerne, hvad y er. Så må jeg have lov til at tage en hvilken som helst af de to herop. Så y er lige med 1800 minus 2x er lige med 1800 minus 2 gange 600 er lige med 600. Og så var min tegning faktisk ikke helt skæv alligevel. Det hjælper, når man kender resultatet. Det er faktisk rigtig, rigtig sjovt at eksaminere folk i det her. Jamen prøv lige at høre, uden at man kan sige noget til det, så bruger folk 25 minutter på at løse en ligning på et stykke papir, hvor man sidder og kigger på det, og så efter 25 minutter, så siger man så, skulle det ikke have været 5,5 du dividerer med det her, så er resultatet forkert. Og så sidder man og bruger 5 minutter på at diskutere det, og så har man brugt en halv time på ingenting. Altså, det man kunne komme op i til eksamen, det var, at jeg prøver at smække den der, altså, gav jeg et stykke papir, eller endnu, altså, der er jo nogen, der er så flink, at de skriver det ind i opgaven. Og så siger, I har sådan en pæn graf på side 18. Den kunne jeg godt tænke mig at høre noget mere om. Og så fortæller folk, hvordan er det redskabet, det fungerer? Eller også, så tegner man den der, bare ved at tegne tre streger, og så sige, det er den her måde, det fungerer på. Men det her med, at kunne finde på at sige, at hvis jeg har en pris, der er lige med 100 minus 2x, og jeg har en grænseomkostning, der er lige med 20, så vil jeg gerne have at vide, hvor mange skal jeg sælge. Og der skal man lave noget, der minder om det her. Men kun noget, der minder om det. Fordi der har man kun x på den ene side. Og det er nok det værste, jeg kunne finde på med formler. Så vil der være nogen af jer, der finder på, at når I så skal snakke om det her, så vil I snakke om priselasticitet også. Det hedder P divideret med P minus B. Hvor B altid er det skæringspunkt der. Den skal man faktisk også kunne redegøre for, hvordan man beregner. Men prøv lige at høre, I er oppe i erhvervsøkonomi, I er ikke oppe i matematik. Hvis det er, som man siger sådan, det der, det er matematik, altså det, jeg vil hellere forklare, hvordan det fungerer. Jamen, ikke sikkert, at man så nødvendigvis får 12, hvis man ikke kan komme med grundformlerne. Men man kan klare sig hederligt igennem. Altså, 10 er vel også en karakter. Altså prøv lige, igen der, 100 meter løb på et kvarter, det er altså ikke en ambition. For at få 0,2, der skal man demonstrere, at man kan forstå tilstrækkeligt meget. Det vil sige, hvis man snakker om lineær programmering, hvis man så ikke kan fortælle, at det her det handler om, at man tegner begrænsningslinjer. Og når man har tegnet begrænsningslinjer, så skal man tegne en ISO-dækningsbidrag, som man sætter i forhold til begrænsningslinjerne. Hvis man kan det, så kommer man op på totallet. Hvordan vil du beregne den der i forhold til elasticitet? Der findes ikke elasticitet i det her, for her kører vi med faste priser. Så der er ingen elasticiteter her. Men vi kan sagtens sætte elasticiteter på lige linjer på et senere tidspunkt. Og det gør vi så. For det var vi endnu ved, når vi lavede sammen. Ja, men det med prisafsætningsfunktionen, vi laver elasticitet, det har ikke noget med lineær programmering endnu at gøre. Hvor meget tjener jeg? Hvis nu jeg sælger 600x og 600y, hvor meget tjener jeg så? Jeg har et dækningsbidrag på 300 kr. Per styk.
Var det for mange? Nej. Altså 600 gange 600, det skulle gerne give 36.360.000. Ja, 36 og så 4 nuller. Det skal ikke kunne være anderledes. Nu var der jo en, der ikke troede på mig før, med at man skulle tegne linjer. Prøv lige at se, hvis nu vi sagde, at mit produktionsmulighedsområde, det egentlig gik herfra 900 ned til skæringspunktet, ned til det punkt der, og så ned til 800. Hvis nu jeg sælger 800 x'er. Hvis nu jeg siger, min begrænsningslinje, den ligger her fra 900. Nej. De oprindelige linjer, jeg tegner, hvis jeg tager anlæg B, det starter her ved 900. Og så ned til skæringspunktet med anlæg A, der var det egentlig den, der satte begrænsningen for mit produktionsmulighedsområde. Her ved skæringspunktet, der går jeg over til anlæg B, indtil jeg kommer ned til afsætningsbegrænsningen for X. Det vil sige, inden for det her område, der kan jeg producere. Jeg påstod, at det der med 360.000, det var det højst mulige dækningsbidrag. Hvis jeg nu gerne vil have at vide, hvis jeg laver 900 yder og ikke andet, giver det så et højere dækningsbidrag eller et mindre dækningsbidrag? Det giver mindre end 1200 gange 600. Fordi her laver jeg kun 900 y og lige præcis 0 x'er. Nej, 900 gange 300, undskyld, ja. Det er rigtigt. 900 gange 300, det er 270.000. Det skriver vi lige. Det, der gav 360.000. Hernede, 800 gange 300 plus 0 yder, det er 240.000. Åh nej, der har vi et skæringspunkt mellem to linjer. Heldigvis ved jeg, at x er 800, og så er det den der hedder 1800 minus 2x. Hvis nu jeg sætter 800 ind i den der, så står der 1800 minus 2 gange 800, det er 200. Så tager jeg 800 x'er af 300 kroner, og 200 y'er af 300 kroner, det er 1000 gange 300. Så er det 300.000. Hvad er højst? 270.000, 360.000, 300.000 eller 240.000, eller den sidste mulighed? 0 x'er og 0 y'er, altså 0 kroner. Excel vil til enhver tid sige, at 360.000 er det højeste af tallene. Så hvis nu man bare lod Excel beregne hjørnerne, så vil man få det rigtige. Så når nu man laver maskiner, der laver lineær programmering, så arbejder de altid videre med bare at beregne punkterne. De sidder ikke og tegner linjer og parallelforskyder dem. Så siger den flinke herre Lyngård, beregn hvor meget dækningsbidrag for Lotus kan variere, før den fundne optimale løsning ændres. Ved vi det? Spørgsmål 2. Beregn hvor meget dækningsbidrag for Lotus kan variere, før den fundne optimale løsning ændres. Ja. Jo. Hvis nu jeg kigger, så det punkt her er afgjort af en lodret begrænsningslinje ved 800 og en skrå begrænsningslinje, der hedder 1800 minus 2x. Hvis nu jeg indsætter 800 i den formel, der hedder 1800 minus 2x, så får jeg 1800 minus 2 gange 800.
2 gange 800, det er 1600. Trukket fra 1800, det er 200. Så har jeg 200 y'er og 800 x'er. Det vil sige, at i alt har jeg 1000 varer af 300 kroner. Og dermed 300.000. Hver eneste gang, der er et knæk på mit produktionsmulighedsområde, så beregner jeg dækningsbidraget. Og så skal jeg lige have fjernet alle mine overflødige oplysninger. Hvorfor kom jeg frem til, at min ISO-dækningsbidragslinje den ser sådan der ud? Hvad var afgørende for det? Den her den skærer i 1200 på den ene og 1200 på den anden. Men hvordan kom jeg egentlig frem til det? Ja. Og det jeg egentlig sagde for at gøre det, det var, at jeg sagde 300x plus 300y er lige med en konstant, og så gætter jeg på 90.000. Og de 90.000, det var så der, hvor jeg startede ned ved 300 og 300. Det var forkert. Og så laver jeg det egentlig bare om, sådan at der til sidst stod, at det tal der skulle være 360.000. Og hvis jeg tegner ind med den der x og y, 0 og 0, så ved 360.000, så står der 1200. Nej, 360.000 divideret med 300. Altså hvis jeg siger her, at x er 0, så står der 360.000 divideret med 300. Det, der egentlig står her, det er dækningsbidrag per x gange x plus dækningsbidrag per y gange y er lige med, og så en eller anden konstant. Det, jeg godt kunne tænke mig at høre nu, det var, hvor meget kan jeg egentlig tillade mig at variere det der? Og så stadigvæk have at den rigtige løsning, det var det punkt der. Hvor var det, du fik den der konstant? Konstanten betyder bare, at det her det er et ISO-dækningsbidrag. Og når det er ISO-dækningsbidrag, så skal jeg sige, at det er lige med en konstant, det er lige med et fast tal. Og det der faste tal, det der problemet, det er, at jeg skal starte med at gætte. Og det ene gæt er lige så godt som det andet, og så er jeg ganger de to tal med hinanden. Men jeg kan også sige, at mit gæt, det altid er 4 millioner som udgangspunkt. Men 4 millioner, de vil det med 300, det er ikke sikkert, det går op. Så derfor, jeg ganger dem, og så prøver jeg at gange op derfra. For at tage et udgangspunkt. Hvis nu vi tager og laver det her, så har vi egentlig, at her der står der dækningsbidrag for x gange med x plus 300y er lige med 90.000. En gang til. Når jeg så skulle tegne den her ISO-dækningsbidrag og lave den om til y, så siger jeg først, at y er lige med 300y.
er lige med 90.000 minus dækningsbidrag for x gange x. Så har jeg bare flyttet rundt. Og så hvis jeg laver om en gang til, så får jeg at y er lige med 300, nemlig 90.000 divideret med 300 minus dækningsbidrag for x gange x divideret med 300. Det, der altid er kendetegnende for den herop, det er, at hældningen på linjen, den altid vil være dækningsbidrag x divideret med dækningsbidrag y. Det, jeg godt kunne tænke mig at vide nu, det er, hvor meget kan vi ændre i den der, før hældningen den lige pludselig enten bliver fladere end den der. For hvis hældningen lige pludselig bliver fladere end den der, så får jeg en dækningsbidragslinje, der ligger derudad. Og så rammer jeg det punkt der. Eller hvis den bliver stejlere end den der, så kommer jeg ned i det punkt der. Hvor meget skal der til der? Og det er jo så det, vi godt kunne tænke os at svare på. Men har vi ikke stadigvæk y? Fordi, nej, du producerer jo ikke stadigvæk den samme mængde af den anden. Nej. Kan man så ikke sætte ligningen ind for den store ligning, der er der? Den ligning, vi allerede har som afgrænsning. Står på y-plads for at finde afgrænsningen for, hvor langt den går ned. Og jo. Så finde den anden for anlæg A derop. Og sætte den y-ligning over for y-plads for den anden. Nemlig. Så har man det varianten. Så der er en formål. Jeg prøver lige at beholde dem der. Fordi det er jo nemlig fuldstændig rigtigt sagt. Hældningen på den der, nu prøver jeg lige, i første omgang, så bruger jeg ikke fortegn eller noget som helst, fordi det forvirrer bare ekstra. Men hældningen på den her, den er jo egentlig, at hver gang jeg går ind ud, så skal jeg tage det halve og ændre med, fordi der står en halv x. Så har en halv ændringen, eller forholdet mellem, det skal sættes i forhold til min hældning på isodækningsbidragslinjen, som var dækningsbidrag på x, dividerer med dækningsbidrag på en y. Og så i forhold til hældningen på den der. Og hældningen på den der var 2. Her er det så ufatteligt nemt, at vi ved, at en halv er mindre end 2, så udlighedstegnen de skal vende den vej der. Hvis nu jeg tager fortegn med, så kunne vi altid tage en diskussion, og så begynde med, er en halv, minus en halv mindre end minus 2? Og det er den faktisk ikke, den er faktisk større end minus 2. Men hvis nu jeg bare kigger på det uden fortegn, så kan jeg altid gøre det på den måde her. Vi ved med sikkerhed, at her hvor der står en halv er mindre end lige med, så dækningsbidrag x, det kunne vi godt tænke os at variere. Men der stod der jo 300, og det er mindre end eller lige med 2 stadigvæk. Det eneste jeg ændrer, det er bare at jeg sætter ind, at dækningsbidrag på y, det var 300 kroner. Det ved jeg. Så kan jeg jo sige, den brøk der gider jeg ikke, så jeg vil gange med 300 over det hele. Men så får jeg en halv gange 300. Det er 150 er mindre end dækningsbidrag på x, er mindre end eller lige med 600. Men det der så egentlig står her, det er, hvis jeg lige kører den her op, og den der ned. At nu afsætter lige de 300 kroner her, og så de 300 her. Så længe jeg ikke kører op og siger, at min dækningsbidrag på x,
Det er større end 600 kroner. Eller så længe jeg ikke kører ned og siger, at min dækningsbidrag på X, det er mindre end 150 kroner. Så længe jeg holder mig i hældninger i det her område, så vil det der blive ved med at være den optimale. Men hvis nu jeg kan sige, at det er fra 300 og så op til 800, og så jeg parallelt forskyder den her ud af, så rammer jeg det punkt der i stedet for. Og hvis jeg siger, at det er fra 300 her og så ned til 100 der, og så parallelt forskyder den her ud af, så er det faktisk det punkt deroppe, jeg rammer. Så længe jeg bare holder mig med, at mit dækningsbidrag på X, det ligger mellem 150 og 600, så bliver det der ved med at være den optimale. Hvis mit dækningsbidrag det bliver 150 præcis, så hele den streg der faktisk optimal. Hvis mit dækningsbidrag det bliver 600 kroner præcis, så er hele den linje der optimal. Men så kan jeg bare vælge at sige, men så vil jeg producere så mange, eller så mange, eller så mange. Og så er det jo, at jeg skal ud i de der andre forklaringer, og så se, er der andet, jeg egentlig kunne have lyst til at tage hensyn til, når jeg tjener det samme. Men så længe mit dækningsbidrag holder sig imellem 150 og 600 kroner, så vil det der være den optimale løsning. Det er helt fantastisk, når min forudsætning den egentlig var, at for at lave det her, så skulle jeg have faste dækningsbidrag. Nu kan jeg på det ene produkt ophæve forudsætningen om fast dækningsbidrag, og så sige, den må egentlig gerne have lov til at svinge 450 kroner, må det være. Og så er min løsning stadigvæk rigtig. Det er da rimelig pænt. Kunne man ikke have gjort det, at man tog den der dækningsbidrag x gange x, og satte ind på dækningsbidrag x plads der, det er den dækningsbidrag y gange y, og så satte det lige med en konstant, og så har bundet det selv? Det tør jeg ikke afvise, men det tror jeg da, at jeg vil... Så kan finde den linje, man kan bare lønforskyde, lige som vi gjorde før, tænker jeg. Ja. Og så på et eller andet tidspunkt, så må du gå op og ramme den. Det er jo bare sådan for overskueligt skyld, fordi så skal man sådan set bare gøre det samme, som man gjorde før. Fordi det må give hældningen alligevel, tænker jeg. Det giver hældningen alligevel, og det er hældningen, der er vigtig. Så er man nemlig fri for alle de der forudsætninger, fordi det var de der, der blev lidt forvirret. Jamen, jeg har ikke flere forudsætninger med deroppe, end jeg har her. Nej, men du her siger, er min forudsætning stadigvæk, at jeg sætter 300 kroner ind der. Men du siger deroppe, at den skal være mindre end halv, fordi den hammer finder du op i det ene produkt. Ja, okay, det er selvfølgelig. Jamen, det er bare for at få grænsen for hældningen. Ja, det giver nok det samme system. Det håber jeg. Anlæg B er slidt, og det reducerer produktionsstop. Og det vil sige, at den reelle produktionskapacitet, den er ikke 1800 timer, men noget mindre. Hvor meget taber vi for hver time, anlæg B er ude af drift? Kan vi sige noget om det? Nej, ikke helt. Kan I huske, hvad anlæg B den sagde? Anlæg B den sagde, at 1x plus 2y er mindre end eller lige med 1800. Det laver vi af omveje om til, at y er mindre end eller lige med 900 minus en halv x. Det, jeg har som rigtig, rigtig dårlig nyhed nu, det er, at vi kan ikke bruge den her i 1800 timer. Vi kan kun bruge den i 1780 timer. Og da vi kun kan det, så står der 1780, 890. Så går jeg herhen, og så tegner jeg fra 890 og så en parallel linje. Der.
Og det, der så sker rigtig, rigtig træls, det er, at samtidig med, at jeg skyder den der nedad, så skal jeg stadig følge den der. Det vil sige, så laver jeg ikke længere 600 x'er. Så laver jeg flere x'er, men færre y'er. Fordi jeg er nødt til at følge min anden begrænsningslinje, så sige, det nye skæringspunkt, det ligger desværre derude. Hvis nu jeg siger, at 890 x minus, eller 890 minus en halv x er lige med 1800 minus 2x. Det var jo faktisk det, jeg havde før, som den anden begrænsningslinje. Så får jeg herover, at minus 3 halve x er lige med 1800 minus 850, 910. Og så får jeg et x minus 910 selvfølgelig. Så får jeg et x er lige med 910 gange 2 tredjedel. Det er 303 en tredjedel. Det er 606 2 tredjedel. X'er, så bliver min y helt automatisk 1800 minus 2x er lige med 1800 minus 2 gange 602 tredjedel 606, det bliver endnu værre, det er 1213 en tredjedel fra 1800. To tredjedel, og så en der, så er det 6, og så er det, der er et eller andet galt. Nå ja, der er ikke noget galt. Vent lidt. Så er der en der, det er 8, og så er der en der igen. 586, to tredjedel. Hvis jeg nu lægger 586 2 tredjedel sammen med 606 2 tredjedel, så giver det der først 1 tredjedel, og så 1 i mente. Det er 7, det er 13, det er 9, og det der, det er 11. Det vil sige, på 10 timer, jeg mister, der mister jeg faktisk 6 to tredjedele. Gange 300 kroner er dækningsbidrag. Det er 1800 og så 200, det vil sige 2000 kroner på 10 timer. Det er 200 kroner i timen. Jeg mister. Hele finten, den er, at når man laver den her skyggeprisberegning, så starter man forfra, sætter ind, hvor meget det ville blive i stedet for, på den maskine, man mister en time på, eller 10 timer på, eller 100 timer på. Når man så har gjort det, så kører man hele beregningen igennem en gang til, for at regne ud, hvor mange man skal lave af hver. Når man har gjort det, så regner man nyt dækningsbidrag ud. Og når man regner nyt dækningsbidrag ud, så kunne jeg tage her og sige, det der, det ganger jeg med 300 og gange 300. Og så vil jeg komme frem til, at det er 358.000 til sammen. Hvor jeg før tjente 360.000. Jeg snyder bare og beregner forskellen i stedet for. Hvorfor er det dividerer på 10?
Det er fordi, at jeg gik ned fra 1800 timer. Undskyld. Jeg skal da dividere med 20. Du har ret. Jeg gik ned med 20 timer. Og når jeg går ned med 20 timer, så er det 100 kroner i timen, jeg taber. Og så tjekker jeg lige mine beregninger, inden jeg siger mere. Jeg har så regnet med 1 krone, og den giver en pris på 100 kroner i timen. Hvor langt kan jeg egentlig blive ved med at parallelforskyde den der nedad, hvor det stadig gælder? At jeg taber 100 kroner i timen? Ned til det punkt der. Fordi når nu jeg kommer ned, og så jeg har parallelforskudt den dernede til, så er det jo ikke længere den linje der, jeg følger. Men den linje der, så er det en ny beregning. Den anden vej, jeg kunne godt udvide kapaciteten. Så hvis jeg udvidede kapaciteten i stedet for, så ville det være op til at ramme det der punkt. Men så længe jeg holder mig derfra og så ned til 200, så kan jeg egentlig parallelforskyde den der til 100 kroner i timen. Det gør det dejligt nemt at arbejde med. Så har jeg en god nyhed. Og det er, at i opgave 4, når vi kun kigger på spørgsmål 1, der er der ingen følsomhedsberegning. Og der er der ingen skyggepris. I skal kun beregne, hvor mange ekstra skal vi sælge, hvor mange y'er skal vi sælge, og hvad giver det så i dækningsbidrag. Det må I da kunne klare. Nej, prøv lige. Det var tidsintervallet, jeg skulle sige. Altså, selvfølgelig kan I klare det. Nej, det var spørgsmål 3. Ja, undskyld, opgave 3, og så spørgsmål 1, 2 og 3, vi har gennemgået. Men det var egentlig kun det, vi gennemgik i spørgsmål 1. Altså, indtil vi kom frem til 360.000, det er det, I skal lave nu. Og hvis nu vi siger, at vi mødes herinde igen 5 minutter over halv, så har I 20 minutter. Prøv lige, hvis der er nogen, der vil overraske, så miniprojekt nummer 2, det handler om det, vi har gennemgået til og med i dag. Og det vil sige, at det handler om strategi, og det handler om lineær programmering. Man kan jo ikke skrive om strategi, altså. Hold nu op. Hvor fanden er du altså? Det ved jeg jo så, hvordan. Hvis man kan skrive noget fornuftigt om strategi, og det kan man, så kunne man jo vælge det. Men man kan også vælge lineær programmering. Det er der nogen, der gør hver år. De skal også have lov. Jeg er i den enormt heldige situation i den her opgave 4, at jeg har kun én begrænsning på en maskine. Jeg har én maskine, der har 600 timer i kapacitet, og hver gang jeg laver en X, så bruger jeg 3 timer. Hver gang jeg laver en Y, så bruger jeg 3 timer. Når jeg har gjort det, så opstiller jeg min begrænsningslinje, der siger, 3x plus 3y er mindre end eller lige med 600. Men så er y mindre end eller lige med minus 1x plus 200 eller 200 minus x. Alt efter hvordan man gør det. Det er en ret linje, der egentlig går fra 200 og så ned til 200. Men samtidig får jeg at vide, at jeg minimum skal sælge 40 y'er og minimum skal sælge 40 x'er. Når jeg har gjort det, jamen så får jeg jo, at i stedet for at starte hernede, så starter jeg bare derude. Så min trekant kommer til at ligge derude. Jeg er rigtig, rigtig heldig, fordi på min trekant, der kan man altid aflæse fuldstændig præcist, hvad tallene de er, så jeg behøver ikke at regne. Men jeg ved op fra min tabel ovenover, at for hver gang jeg producerer en y, så får jeg 50 kroner i dækningsbidrag. Når jeg tegner den der firkant med x er lige med 0 og y er lige med 0, så gør jeg egentlig bare det, at jeg afsætter dem omvendt på aksen. Så når en y giver 50 kroner i dækningsbidrag, så afsætter jeg 50 på x-aksen og 100 på y-aksen. For de bliver begge to divideret op i den konstant, jeg har lavet. Og det kunne fx være 5.000. Så tager jeg den her og parallelt forskyder den ud af, og så finder jeg ud af, det er lige præcis det punkt der.
Og det punkt der, det er jo kendt, i hvert fald med y, at den er 40. Her, så kan I jo godt påstå, at det er usikkert at aflæse, der står 160 der. Men da den her, den hedder 200 minus x, så ved jeg, for hver gang jeg går 1x ud, så går jeg 1y ned. Og når jeg kommer ned til 40, så er det 160, jeg går ned. Så den der, den hedder 160,40. Hver af de 160 x'er, eller a'er, som de egentlig hedder her, de giver mig 100 kroner i dækningsbidrag. 100 gange 160, det er 16.000. Og hver af de 40 y'er giver mig 50 kroner i dækningsbidrag. Og 50 gange 40, det må være 2.000. Og 16.000 plus 2.000, det er 18.000. Så sker der det kedelige, at Peter Lyngård, han faktisk stiller spørgsmål mere. Nej, men jeg har heller ikke bedt jer om at lave det. Peter Lyngård, han siger, at det er faktisk vigtigt, at dækningsbidraget, det for det første er minimum 15.000. Så tegner jeg den ISO-dækningsbidragslinje, der giver 15.000. Og det er jo et spørgsmål om at sætte 15.000 ind, som 100A plus 50B er lige med 15.000. Så tegner jeg den ind. Når jeg har gjort det, så har jeg jo ringet min oprindelige trekant til kun at være den der lille knalling. Og så siger jeg, det der nu er vigtigst for mig, det er at få den højest mulige omsætning. Så laver jeg en ISO-omsætningslinje, der består af, at hver A giver 200 kroner i omsætning, og hver B giver 300 kroner i omsætning. Så er det 100 på B-aksen og 150, eller 200 og 300, det har jeg bare ikke plads til. Så når jeg tager den der linje og parallelforskyder ud af, så rammer jeg det punkt der i stedet for. Det punkt der, det har den enorm kvikke egenskab, at det har 100 B'ere og 100 A'ere. Og hvor meget får jeg så i dækningsbidrag ud af det? Jamen, det kan jo ikke være anderledes. Prøv lige at se. Den der linje, der hedder ISO DB, er lige med 15.000. Alle punkter på den linje er 15.000. Og da punktet ligger på linjen, så må dækningsbidraget være 15.000. Men ellers, så 100 gange 100, det er 10.000. 100 gange 50, det er 5.000. 10.000 plus 5.000, det er 15.000. Så vi kunne også komme frem til det. Ja. Jeg har ikke problemer med at lave de formler. Jeg er stadigvæk lidt svært ved at se, hvordan det er. Når du siger, at du parallelforskyder, så rammer du det punkt. Jeg vil argumentere for, at når du siger, at du parallelforskyder, så rammer du alle tre punkter. Det er bare spørgsmålet, hvorfor du rammer først og sidst. Ja. Det er mere det, at fiske efter, hvornår gør man hvad? Altså, ja. Er det, der? Det jeg gerne vil, det er, at i den her situation, så vil jeg maksimere min omsætning. Når jeg vil maksimere min omsætning, så er det sidste punkt. Hvis jeg nu rullede ned, og så siger, at jeg kunne faktisk godt her tænke mig at lave, og så kan jeg ikke huske, om det er sodavand, jeg laver, eller det er hundefoder. Jeg tror, det er hundefoder. Men når nu jeg laver hundefoder, så det går ud på, det er egentlig, at jeg vil minimere min omkostning med de foderværdier, der er i ingrediens nummer 1, ingrediens nummer 2 og ingrediens nummer 3 til sammen. Så tager jeg min omkostning, og så parallelt forskyder ind af til den sidste gang rører mit produktionsmulighedsområde, som er en af de store områder herude. Så når jeg vil minimere noget, så er det det inderste område i forhold til 0, og når jeg vil maksimere noget, så er det det yderste punkt i forhold til 0, jeg forsøger at ramme. I får løsningen på de her Peter Lyngård opgaver, og så hvis der er nogen af jer, der, hvad hedder det, jeg ved, I sidder og keder jer sådan rimelig tit, så har jeg fået nogle gamle eksamensopgaver, for dengang man laver skriftlige eksamener. Men der skal I bare være opmærksom på, at de der gamle skriftlige eksamensopgaver, de er møg kedelige. De svarer til Lotus og Erika. Det vil sige, der kommer ikke noget med nogen minimum. Der kommer ikke noget med nogen lodret streger. Der kommer ingenting. Så får I et regneark. Og det der regneark, hvis man kan finde ud af at teste de der og begrænsningslinjerne, eller hvad hedder det, antal timer i begrænsningen, så giver regnearket hele løsningen, inklusive følsomhedsberegning og skyggepris. Men
Der hvor fælden selvfølgelig er, det jeg prøver at lægge mærke til, deroppe der står der 2 minutter per kvadratmeter, og så står der, at vi har en kapacitet på 37 timer. Så er der jo nogen, der taster 2, 1, 37, og så giver det selvfølgelig en forkert løsning, som man skal gange med 60 for at få det rigtige resultat. Nej, jeg lægger et op til jer, og det regner af en eller anden mærkelig grund, så hedder det lineær programmering. Og hvis man kan taste de der 4 felter og begrænsningslinjerne, og så dækningsbidrag nedenunder, så får man det rigtige resultat hver gang. Den der opgave, den ligger også ud i Moodle. Men det er bare sådan, I har noget at øve jer i. Og det, der så egentlig går ud på, det er at finde ud af, hvordan laver man så indtastningen, sådan at man får den til at tegne det rigtige. Der ligger YouTube-videoer på alle 5 Peter Lynggaard-løsninger, og der ligger YouTube-videoer på dem der. Tak for i aften. Vi ses på onsdag til dejlig gennemgang.